Hvis du er migrant, så er det tilladt at udnytte dig, indtil du opdager, at du bliver udnyttet, og finder en fagforening, der vil hjælpe dig med at gøre noget ved det. Hej Jakob. Hej. Tak fordi du kom, og jeg er også meget glad for, at vi kunne komme herind på Folketinget. Det er jo ganske fornemt, ikke? Så før vi går i gang med spørgsmålene, så vil jeg spørge dig, om du godt kunne fortælle lidt om dig selv og hvad det er, du laver. Okay, så jeg hedder Jakob Mathiasen, og jeg er tidligere betonarbejder og faglig aktiv i den fagforening, der hedder 3F. Og nu er jeg ansat i Enhedslisten som noget, der hedder faglig organisator. Jeg har været noget, der hedder typograf. Det er sådan en, der trykker blade. De der blade, man stadigvæk kan få nede i supermarkedet, der hedder Se og Hør billedblade. Dem har jeg været med til at lave. Du er også med i noget, som hedder Community House. Kan du fortælle lidt om det? Ja, det er noget, jeg laver frivilligt som aktivist. Den er lavet for at hjælpe migranter, som arbejder i Danmark, og som tit bliver snydt. For eksempel ikke får den rigtige løn, bliver udsat for farlige stoffer på arbejdet. Der er måske der, hvor de skal leje en lejlighed, der bliver de snydt med huslejen, fordi de ikke kender reglerne. Det vi også gør, det er, at vi prøver at forbinde migranter. Både til at lave noget socialt sammen, men også til at lave noget kampagne og kampe for deres rettigheder sammen. Den her projektopgave skal tage udgangspunkt i FN's verdensmål, og jeg har valgt FN's verdensmål nummer 8, og det er, at alle skal have ret til anstændigt arbejde og med ordentlig løn og løn under sygdom og sikre forhold på arbejdet. Ja. Og vil du sige, at vi overholder de krav i Danmark? Nej, det gør vi ikke. Specielt ikke for migrantarbejdere. Det gør vi ikke. Altså, der er masser af eksempler på migrantarbejdere, både inden for hotel- og restauration, men især for byggebranchen, der bliver udsat for rigtig mange farlige forhold. Der er for eksempel mange flere dødsulykker blandt migranter, end der er blandt danske arbejdere. I byggebranchen, der er der for eksempel meget omkring noget, der hedder asbest. Det var noget, man brugte i gamle dage til at putte i tagene. Det er faktisk rigtig godt for tagene, fordi så bliver der ikke ildebrand. Problemet er, når man skal bryde de der tage ned, så kommer det der asbest ud, og det er et ekstremt farligt stof. Det er sådan, at hvis du indånder det, så ender der nogle bitte små fibre eller tråde, der ender nede i dine lunger, og der bliver de siddende. Og så måske 15-20 år efter, så får du en rigtig, rigtig grim kræftsygdom. Og hvad er en fagforening? Ja, en fagforening er et sted, hvor kollegerne kan stå sammen og for eksempel tage stilling til, at hvis der er noget på deres arbejde, som ikke fungerer. Så hvis man skal lave nogle ting om, så er man nødt til at stå sammen med sine kolleger. Og hvis man gør det, så kan man måske forhandle, det vil sige snakke med sin arbejdsgiver og få ændret nogle ting, så det bliver bedre. Og den her forening, der hedder Community House, som vi siger, det er heller ikke kun dit problem. Du har måske et problem på det arbejde, men der er andre, der har det samme problem. Så vi kan måske ikke løse problemet, men hvis I nu er nogle flere på den arbejdsplads, der går sammen, så kan I måske ændre nogle ting. Så er der nogen, der for eksempel ukrainere, der kommer fra krigen i Ukraine, og som er her. De bliver sendt ud og får arbejde et sted, hvor de ikke får løn, men så får de nogle penge fra staten. Det er så ikke ret meget. Men så arbejder de for eksempel i Føtex eller Netto eller sådan noget, uden at få løn for det. Og så er det jo så meningen, de skal lære dansk. Problemet er, at de snakker ikke med nogen danskere, fordi de står på et lager og kommer ting på hylder. Og så bliver de bare ved med at blive ansat der, uden at få løn. Så det er jo faktisk Netto og Føtex, de tjener rigtig mange penge på, at de ikke skal betale løn til dem, der arbejder for dem. Så prøver vi at finde en masse ukrainere, der er utilfredse med det, der har oplevet det. Og så kan de lave noget, der hedder foretræde. Det vil sige, at man kan gå ind og snakke med politikerne og sige, at I bliver nødt til at lave den her lov om. Forestil dig højhuse, som dybest set bliver beslaglagt af tømrerne. Og de siger, at vi beslaglægger det her hus, fordi vi har ikke fået løn for det firma, som du har hyret til at bygge dit højhus. Og så er firmaet gået konkurs faktisk. Ikke? Og så siger bygherren, en kæmpe firma, Carlsbergbyen var det for eksempel på et tidspunkt, så siger de, det er en sag mellem jer og jeres firma. Ja. I dansk retspraksis, så har man lov til at beslaglægge sit eget arbejde, hvis man ikke har fået pengene udbetalt. Så blokerede de det her højhus, indtil at Carlsbergbyen endte med at betale dem løn for at få lov til at bruge sit eget højhus. Ja.
der var de der rimelig sure, de der Carlsbergby, men der var ikke noget at gøre. Ja. Hvad tror du, der skal til, for at vi kan overholde kravene bedre i Danmark? Der skal flere ting til. For det første, så skal der være en mere effektiv lovgivning, og så skal der være nogen, som... Altså, det er jo, en ting er, at du har en lov, men hvis folk kan overtræde loven, uden at der sker noget, så er det lidt ligegyldigt, hvad der står i den der lov. Du skal have noget politi og nogle myndigheder og nogle fagforeninger, som går ind og siger, jamen, I snyder, så I skal straffes. Og så skal der være altså det skal ikke kunne betale sig at snyde. Fordi sådan er det tit i dag, at du kan snyde med et eller andet, og så får du en meget lille bøde. Hvis det nu er et stort firma, der tjener rigtig mange penge, så er det ikke særlig meget at skulle betale 50.000 for eksempel. Hvis du nu har tjent 4 millioner på det her, så er der ligesom ikke nogen respekt for det. Og så er der en meget vigtig ting, det er, at vi skal gøre noget af migranterne. I det hele taget, også unge mennesker forstår, hvorfor de skal være medlem af en fagforening. Fordi hvis man ikke er det, så er der ikke nogen til at beskytte en, og man kan ikke stå sammen med andre for at forbedre de her vilkår.